Velkommen til den læringsvideo. I denne video der vil vi gennemgå, hvordan man arbejder med fundamenter i Revit. Jeg har snydt her og lavet en lille model, som vi kan arbejde lidt med. Og den er sådan set bare bygget op af fire vægge og et gulv og en sokkel. Der er forskellige måder at gøre det her på. Men hvis vi går ind og kigger på vores snit her, kan vi se, at jeg har en væg, der kører fra et level til et andet level, det er ydervæggen. Og så har jeg en sokkel eller legatarmblok, der kører fra fundament og så op til terrænlevel. Og jeg har så brugt vægge med centerline, som vi snakker om i tidligere, med face interior, fordi at når så jeg tegner på min modullinjer, så ligger væggen sig lige præcis i modullinjen, og det gør min legatarmblok også. Og på den måde så har jeg det her lille spring, som man også har i virkeligheden med hensyn til pus og sådan ting. Men nok om det. Der er flere forskellige måder at gøre det her på, og det her det er så en af metoderne, jeg viser. Men måden at bygge et fundament op på, er sådan set bare, at man går op under Structure, og så tager man den der Wall Foundation her, og klikker på den. Og så kan det være en fordel at gå ud i 3D, og så lige vende bøttene hver på jeres hus, holde tabulatoren ned, og så vælge alle væggen, og så klik en gang. Så har vi simpelthen lagt et fundament ind i vores model. Der er så to typer fundamenter her i vores template. Og den ene, det er bare en ganske normal 900 i bredden, og så er den en halv meter i højden. Og der er også en, hvor der er sådan, at du kan justere bare. Det vil sige, at det kan vi bedre se i snitte her, så vi går ind i snitte. Sådan her. Det var så den der her. Og her kan I se, at det ene fundament har mulighed for at justere for- og bagside. Så det vil sige, at vi kan tage her, og så skal vi skrive 100. Og så siger vi apply her, og så kan vi se, at ydersiden den går 100 mm fra elementet ovenover. Og vi kan tage bagsiden. Og så skrive 50, sådan der, så er der 50, og så kan vi tage en tykkelse på 500, sådan, så siger apply. Og den regner simpelthen med, hvis der hvor vi har sagt, 50 og 100 i spring, at det er fra det element, det er knyttet til. Så det vil sige, hvis det er sådan, at det element her, det bliver skiftet ud. Nu kan vi prøve at skifte ud med en teglvæg. Vi kan bare prøve at tage sådan en der, en indervæg, godt nok, men en teglvæg på 100 mm. Sådan. Så kan vi se, at vores fundament, det følger med. Så det, der styrer det fundament her, det er simpelthen yderside og inderside. Hvis vi tager den anden, kan vi se, at skal vi lige se her. Sådan. At det er defineret på totalbredden. Vi vælger lige vores legatarmblok igen. Sådan. Sådan der. Så det er simpelthen en måde at lave fundamenter på i sin model.